Velkommen til denne tekniske guide om Dyson SV25. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Dyson SV25 kun holder i under 10 minutter, kan det skyldes en defekt batteri eller en intern komponent, der svigter. Hvis du ignorerer problemet, kan det føre til mere omfattende skader på enheden, hvilket kan gøre reparationen dyrere. Derfor er det vigtigt at tage affære hurtigst muligt. Til denne reparation skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en ny batteri og lidt tålmodighed. Først skal vi åbne enheden sikkert. Start med at fjerne de synlige S-kroneruer fra bagpanelet ved hjælp af stjernes kronerugetrækkeren. Vær forsigtig, når du løfter panelet af, så du ikke beskadiger de indre komponenter. Når du har åbnet enheden, vil du se batteriet, som er den mest sandsynlige synder. Det er ofte placeret nær bunden, og du kan genkende det ved de kabler, der går til motoren. For at fjerne batteriet skal du løsne de S-kroneruer, der holder det fast, og forsigtigt trække kablerne ud. Husk at notere, hvilken rækkefølge kablerne sidder i, så du kan tilslutte det nye batteri korrekt. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har fjernet det gamle batteri, kan du installere det nye. Sørg for at stramme S-kroneruerne til det nye batteri, men vær forsigtig med ikke at overstramme dem, da dette kan beskadige enheden. Tilslut kablerne i den rigtige rækkefølge og kontrollere, at alt sidder ordentligt fast. Når du er færdig, skal du lukke bagpanelet igen og sikronere dig, at alle S-kroneruer er på plads. For at teste, om reparationen har været succesfuld, kan du tænde enheden og se, om den nu holder strøm. For at undgå, at problemet opstår igen, anbefales det at oplade batteriet fuldt inden brug. Undgå at lade det stå tændt i lange perioder, når det ikke er i brug. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.